så må velkommen tilbage til en ny video. Det her det er familietur til Sydhavn del 2. Ja, vi er på rette vej. Ja, er vi ikke på vej nordpå? Nej, jeg tror altså, at vi er nordpå. Ja, det er vi jo også. Du tror helt vildt, vi har stjålet Altså, det er meget skægt det her, men altså, det er familietur til Sydpolen del 2. Hvad? Og det har jeg stadig bøsse. Der er sådan en tæt bare ved det. Når du bliver hentet, så tager du bare med ud i bilen. Og så ham der. Det er dig, lille far. Går der op med far for dig? Jeg ved ikke, det er. Jeg bliver heller aldrig min far. Nå, så du får ikke nogen børn? Ja. Det han prøver at se, det er, at han ikke har nogen pik. Det der ligger i tøj også. Det ligger. Ja, tak for i dag.